Vil du gerne spare penge, så er det her måde at gøre det på. Her er dine penge. Tak. Yes! Endelig penge. Og lort, jeg har ikke flere penge. Lommebudget. Appen, der hjælper dig med at holde styr på dine penge. Giver dig overblik over dit forbrug. Giver dig masser af sparetips. Gratis og enkelt at bruge. Det lyder meget smart. Jeg kan godt spare nogle penge. Her er din løn. Så er der penge igen. Yes, jeg har stadig penge. Og det sidste på måneden har jeg stadig penge. Det skal spares op.